Vi vil vise en kort gåtur, hvor du kan se nogle af de seværdigheder, som der er i København. Vi starter ved Marmorkirken og slutter ved den lille havfrue. Ruten er omkring 1,5 kilometer. Her kan du se Marmorkirken, eller Frederikskirken, som den også er kaldt. Byggeriet blev startet af Frederik den 5., men da han døde, blev byggeriet stoppet, og det stod som en halvfærdig ruin i over 100 år, indtil kirkeruinen blev købt af en finansmand i 1874, som gjorde byggeriet færdigt. Inde i kuplen i kirken kan man se 12 felter. Her er der malet et apostel i hvert felt, og ovenfor ses der et englebarn. Her ses kirkens alterkors. Det er næsten 3 meter højt. Vi går nu ud fra kirken og følger vejen lige ud. Vi fortsætter lige ud, og længere fremme kommer vi til Amalienborg. Amalienborg består af 4 næsten ens palæer, som omkranser den 8-kantede slotsplads, og i midten kan vi se rytterstatuen. Amalienborg er et hovedværk i dansk bygningskunst, og det er her den danske monark har sit hovedresidens. Rytterstatuen er af Frederik den 5. Den tog næsten 14 år at fuldføre og endte med at koste mere end de 4 Amalienborg-palæer til sammen. Vi fortsætter nu med at gå ned ad vejen. Her kommer vi så til Amaliehaven. Denne park blev indviet i 1983, og det er derfor en af Danmarks yngste parker. Hvis man fortsætter med at gå lidt længere ned hen til vandet, så kan man se operahuset på den anden side. Dette er Danmarks Nationalopera. Vi fortsætter med at gå igennem Amaliehaven. Når vi kommer ud fra Amaliehaven, fortsætter vi bare med havnen og går lige ud. Her fortsætter vi også bare lige ud. Her fortsætter vi igennem stien, som går lige forbi kastellet. Vi følger bare stien, og når man går her, kan man på venstre hånd se kastellet. Her går vi med stien og drejer til venstre, når vi kommer ud til vandet. Nu skal vi bare følge stien, og så når vi hen til den lille havfrue. Her er vi lidt længere fremme, og man kan se den lille havfrue lidt længere hen ad vejen. Her ses den lille havfrue lidt tættere på, og det er hermed slutningen på vores rute.